Ja, jeg står her med formand for FH Varde, Per Mikkelsen. Per, hvad er det, I har her i dag? Kan du lige forklare det? Det er dyrsko for børn. FH Børnedyrsko. Og det er en sammenslutning af de forskellige klubber, der ligger omkring, rundt omkring i Varde Kommune, som har en fælles dag, hvor de viser det frem, hvad alle børn har lavet i den sidste års tid. Det er første gang i år, det blev holdt her ved Horne. Forventet, det blev lige så stort, som det var i Varde. Ja, forhåbentlig. Eller større, men realiteten kan jeg sige noget andet. Det må blive spændende at se her efterfølgende, når vi evaluerer. Hvor mange forventer, hvor må I forvente i år? Hvor mange folk skal der komme? Hvor mange stande har I? Altså, set sidste år, der kom der cirka 500 besøgende. Det kommer der også det i år, så er vi i hvert fald meget godt tilfreds. Og hvor mange stande vi har, altså nu er det lige med, hvad vi mener med stande eller udstiller. Ja, udstiller. Altså udstiller, der er der 88 tilmeldte. Jamen det er okay nogen. Jo, helt sikkert, men det er en ting, der går tilbage. Ja. Altså, der bliver færre og færre udstillere. Hvorfor tror du det? Jamen altså, der er jo mange tilbud til unge mennesker i dag, og man skal nå jo, Gud ved hvor mange ting efter skoletid, og jeg skal komme efter, så ja. Så det vil sige, det er den naturlige tilbagegang, der er ligesom der for holdsport, kan man sige? Jamen det kunne det godt tyde om, men altså, derfor skal man jo give op af den grund. Nej, overhovedet det. Men I må i hvert fald have en rigtig god weekend, Per. Ja, tak skal du have.